Her tager vi 1 kilo med durummel. Så tilsætter vi 1 pose med tørjær, en god klype salt. Så rører vi disse ingredienser lidt rundt, og der begynder vi at tilsætte koldt vand, alt fra 6 til 8-9 dl. Der er alle klumperne rørt ud, så dejen er blevet en fin, glat, jævn, klissete masse. Der drysser vi på lidt mel, en lille smule olivenolie, for at der ikke skal komme en tør hinde ovenpå dejen, nu når den skal sættes til hævning. Nu når focacciaen er færdig hævet, så tager vi på en lille smule mel, og så slår vi luften ud af dejen. Konsistensen på en perfekt focaccia-dej skal være ganske så glissete. Nu skal vi finde en gastronombræt og stække den i. Der tager vi cirka 1 dl med olie op i en form. Og så tager vi focaccia-dejen ned i formen. Og så bare moser vi ydet focacciaen. Og der laver vi nogle små huller her. Drysser på lidt oliven. Tager lidt små tomater, vi har delt i 2. Og moser godt ned i dejen. Der skal vi have på lidt hakket rosmarin. Og til slut har jeg på en god skvæt med olivenolie. Og en god del maldonsalt. Og der er focacciaen klar til efterhævning. Cirka en halv time. Der var focacciaen færdig. Der deler vi den i passende portionsstykker. Og anretter den her med masse dejlig spækkemat. Perfekt sommermat.